Hej Laura. Hvorfor smiler du ikke? Nu har vi det sjovt. Nu skal vi lege. Du skal igennem en række prøvelser. Den første. Hvor der hænger der billeder af din familie. Skulle hilse fra din mor. Hun savner dig. Kan du se spanden ved siden af dig? Jeg kalder den underholdningsspanden. Ned ad den ligger der en tang. Den skal du bruge til at trække dine tænder ud med. Ellers så dør mor. Du har 5 minutter. Fra nu af. Tik, tak. Ikke tilfredsstillende. Sig farvel til mor, Laura. Hej Laura. Hej Laura. Hej Laura. Hej Laura. Ikke tilfredsstillende.